Godmorgen og velkommen til morgensang her i Lellinge Kirke. Vi regner med, at I er fuldt uddannet i opvarmning, så I har varmet op derhjemme med at strække og vride hofterne og lave mærkelige ansigter og mærkelige lyde og alt det her. Hvis I ikke har gjort det, så kan I lige sætte videoen på pause nu og gøre det. Vi er nået til marts måned nu, og det bærer vores sangvalg i dag præg af, men vi starter med det, vi har valgt som årets første salme, og det er Se nu stiger solen. Oh,
sang i den danske sangskat, der særligt knytter sig her til starten af marts måned, så er den blå anemone. Præsten Carl Behrens, der har skrevet flere bøger om Kaj Munk, han forestillede sig, at Kaj Munk gik en morgentur i haven i Vedersø Præstegård den 1. marts 1943, hvor han opdagede en fremspiret lille blå anemone, hvorefter han omgående satte sig ved sit skrivebord og omsatte sin begejstring til ord. Der er dog ikke nogen dagbogsnotater eller andet, der kan bekræfte den historie. Og selve digtet om den lille blå anemone bliver først kendt af andre end Kaj Munk i august måned, hvor han sender digtet til en trykker, så det kan blive vedlagt hans julehilsen. Han kunne ikke få den på anden måde krøllet trykkeforbud, der var under 2. verdenskrig. Og det viser vel egentlig meget godt dobbeltheden i det her digt. For alle digteren og præstens begejstring over naturens kraft og skaber, som den kom til udtryk efter en morgentur i Vedersø Præstegård, og som lidt forsinket blev til en julehilsen. Det er faktisk blevet undersøgt, at februar måned i 1943 var en mild februar, så det kan sagtens lade sig gøre, at en lille blå anemone har spiret frem den 1. marts. Eller er det digteren og modstandsmandens bidrag til modstandskampen, der kom ud de skjulte til venner og familie? I eftertiden, der er digtet først og fremmest blevet tolket ind i besættelsestiden, om den lille anemone, der nægter at lade sig kue, som kan ses på et billede på Danmark og Kaj Munk selv under besættelsen, hvor digtet slutter med et håb og en lovprisning af Guds skæbne. Digtet blev til en sang med Egil Harders melodi fra befrielsen i 1945, og den blev blandt andet sunget til Kaj Munks minigudstjeneste. Egil Harder er også kendt for sin melodi til juletræet som pynt. Og det er som om, at sangen altid har været kendt, men den kom faktisk først med i højskolesangbogen i 2006, efter et folkeligt pres, og der fik den heldigvis lov til at blive, og der skal vi synge. Oh,
skal synge, har I sikkert sunget mange gange. Men måske havde det slet ikke været sådan, hvis ikke det var fordi, man havde fundet salmen sammen med 69 andre salmer i Brorsons efterladte papirer. Der er en lang tradition for at synge denne salme i trange tider. Og det ligger også tit som en årstidssalme her i vinteren, med sine billeder for årstiden, billeder med sne og kulde, som vi især i denne tid mærker. Sønderjyderne har også sunget mange gange, især under tysk herredømme. Ordene om længsel talte stærkt ind til deres håb om, at Sønderjylland engang kunne komme tilbage til Danmark. Og under besættelsen, der holdt kong Christian den 10. en berømt tale ved sin fødselsdag i 1941, hvor han indledte med at sige, tunge tider langsomt skrider. Friheden synes uendelig lang, men danskerne skulle holde fast i håbet. Sådan kan man lægge mange forskellige former for længsel og håb ind i salmens tekst. Brorsons, han tænkte nok mest på menneskesjælens længsel efter Jesus. Og det er da også en vaskeægte Brorsons salme, hvor vi er førstehåndsvidner til en duet mellem den længselsfulde sjæl og Jesus. Men salmen passer også godt til denne tid, coronatiden. Vi er trætte af, at tingene trækker i langdrag. Restriktionerne forlænges, og vi vil så gerne, at det hele det bliver overstået, og vi igen kan mødes frit med mennesker. Og vi sukker efter, at den kolde, frysende vinter er overstået, og vi får forår, eller som Brorson sukker efter sjælens forløsning og mødes med Jesus. Sukker efter vaccinen og sygdommens ophør. Måske sukker vi efter det hele på én gang. Det ene udelukker jo ikke det andet. Her vil tiges, her vil bies.